alhamdulillah for det. Alhamdulillah. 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 Min navn er Patrick Jibril. Jeg har nu alhamdulillah været muslim i halvdelen af mit liv, som er 15 år. Mit navn er Yasin, og jeg har været muslim 19 år, alhamdulillah. Jeg hedder Hanne Østergaard. Jeg er dansk konvertit. Jeg hedder Musa, jeg har været muslim i 25 år. Jeg hedder Hjalte. Jeg er 18 år gammel. Jeg er dansk konvertit, og jeg har været muslim i 2 år. Mit navn er Kian. Jeg er en dansk konvertit, og jeg er muslim i 2 år nu. Jeg hedder Khaled. Jeg er født med fødderne dybt begravet i den danske muld, og jeg har været muslim i 21 år, alhamdulillah. Hej, jeg hedder Lisa. Jeg er født i Danmark, Nordjylland, Thy, og til mig er det 2 år siden, at jeg blev muslim. Mit navn er Abdul Karim. Jeg er dansk konvertit, og jeg har været muslim i lige knap 18 år. Jeg er født og opvokset i København, og jeg har været muslim i snart 15 år, alhamdulillah. Jeg hedder Joe, og jeg er oprindelig fra det mørke Vestjylland, og jeg har været muslim i 2 år, alhamdulillah. Jeg hedder Rasmus, jeg er fra Danmark af, og jeg har været muslim i 1 år. Jeg hedder Karl, jeg er 27 år. Jeg kommer fra Nordfyn. Mit navn er Nassim, tidligere Christian, og jeg er fra København og har været muslim i 7 år. Det bedste valg, alhamdulillah.